Hej og velkommen hos Hoka. Vi er flyttet op på motorvej nummer 5, og vi har et super juletilbud. Det er Ege Soft Dreams, fås i mange farver og mange størrelser efter eget valg. Så kom ind til os, så laver vi en super pris hos Hoka Motorvej 5 i Kolding.